bestemmer bare derhjemme, altså det skal ikke. Er der orden til det? Overhovedet ikke, men Louise bestemmer derhjemme. Hvornår vælter du dem? Der er 2 mere. Mine damer og herrer, vi er DK! Er I klar til Rock'n'Roll Band? Og vi mangler helt sikkert rockmænd på scenen. Hold da kæft, en festival. Det var sgu fedt. Lu Festival her i Vejen. Ja, det må man sige. Hvor mange mennesker var der? 350. Det er sgu da meget godt gået. Det var derfor, vi ikke kunne komme til nogle steder. Jeg blev væk. Jeg vil godt komme til op i ølbaren. Tak. Der var udsolgt. Hvem var det, der arrangerede det egentlig? Ja, men det var de der gode unge medlemmer nede fra Ribe, Vejle, Sønderjylland. De er sgu altid med, hvor det sker. Ja, det må man sige. Det har de gjort godt. Det er godt planlagt. Det er helt sikkert. Det er top nice. Det er top nice. Var det dig, der så inde i Bukas bollecontainer i nat, eller hvad? Nej, det var det godt nok ikke. Nå. Den fornøjelse havde jeg ikke. Nej. Det vil jeg heller ikke kendes ved. Det var ikke dig. Nej. Og Bukas så ude i bilen, så det ikke var ham jo. Nej. Jeg har også hørt, der skulle være rigtig mange gode konkurrencer. Billeder taget af de lækreste fyre, de lækreste piger og sådan noget. Nå, Miss LU og Mr. LU. Ja. Det tror jeg ligger godt i svingen der, faktisk. Ej, det var helt langs teltet, du lagde godt. Jo, men i konkurrencen. Ja, så var der også beachvolley. Okay. Det var også. Stærkmandskonkurrence. Og så var der Hvem årets vandt camp. den? Ja, årets camp, ikke at forglemme, det var Ø20, der vandt. Jeg vil jo ikke sige, hvem der var med der jo. Eller hvad? Nå, jeg tager hjem nu. Kan I hygge jer? Kør forsigtigt. Hej hej.